Hold da op, der er sket noget i verden i dag, og jeg kan ikke lade være med at tænke på, hvad det gør ved os. Hvordan har I det lige nu? Jeg har det rigtig svært. Jeg har det svært, fordi at jeg ser en verden, som er i hadets vold. Og her taler jeg desværre ikke kun om dem, som også reagerer på det og gør helt forfærdelige ting. Jeg tænker også på, hvad det får os til at gøre. Jeg kan ikke lade være med at stille de der helt store spørgsmål. Hvad skal der blive af menneskeheden efter det her? Hvad skal der blive af Vesten? Hvad skal der blive af Europa? Hvad skal der blive af Danmark? Hvad skal der blive af os? Hvordan skal vi reagere, når vi møder noget så ondt, så uforståeligt, så skrækindjagende, så frygteligt? I går aftes reagerede jeg ved at sørge, græde, frustreret, forvirret, bange, men ikke modløs. Fordi det lyder som politiske floskler, og det har jeg også fået at vide, at jeg kommer med alt for mange politiske floskler og ikke kommer med nok handling. Men det er fordi, vi er blevet et folk, hvor kærlighed, forståelse, næstekærlighed, troskab, retfærdighed, frihed, åndsfrihed og retten til at være dem, vi er, ikke længere ses som handling. Og det er forkert. Det at elske mennesker er den største handling, man overhovedet kan foretage sig. Det kender alle dem, som elsker et menneske tæt på sig. Det gælder jeres mænd, koner og børn og forældre, venner og bekendte. Det gælder altså også som samfund. Vi bliver nødt til at tage vores værdier til revision. Vi bliver nødt til at sætte os ned hen over sommeren, det næste år, hvor lang tid det nu tager, og finde ud af, hvem vi er. Og så stå fast. Jeg ved, hvem jeg er. Jeg ved, at jeg er et menneske, som til min død vil kæmpe for et samfund, hvor menneskers uendelige værdi er det vigtigste i verden. Et samfund, hvor det at elske hinanden ikke længere ses som naivt, men som stærkt. Et samfund, hvor retfærdighed og retssikkerhed og frihed ikke er naive idéer, som kan tilsidesættes over for militære trusler og vold, men hvor retfærdighed, frisind er noget, vi kæmper for og er stolte af. Og et samfund, hvor retten til at tænke og tro og tale er det højeste og vigtigste i vores samfund. Sådan et samfund har vi brug for, især nu. Og derfor nægter jeg at gå ind i debatter, hvor vi bare opildner til had, til dødsdom, til forfølgelse, til krig, til mord og til vold. Sådan et samfund vil jeg ikke kæmpe for, og jeg håber, at I vil kæmpe for et bedre samfund sammen.